Et år fuld af forandring er nu gået. Dette år har bragt en masse blandede følelser med sig. Angst for at starte et nyt og afgørende kapitel i vores liv. Glæde og forventning til de nye venskaber og udfordring, som vi går i møde på Næstved Gymnasium. Fremtiden er endnu uvis, men sammen med denne klasse, som jeg har havnet i, er jeg ikke nervøs for fremtiden. Fordi jeg er kommet i en klasse, som jeg ved nok skal klare de fremtidige 3 år på Næstved Gymnasium. Jeg er taknemmelig for, at lige netop 1. S er min klasse, fuld af livsglade unge mennesker. 1. S er nemlig en klasse, som giver plads til alle de forskellige personligheder, som kan findes på Næstved Gymnasium. For vi er nemlig en klasse, som forbinder disse forskellige personligheder til et stort fællesskab. Vi har endnu kun holdt 2 klassefester, men disse fester har også været vilde nok til, at det er nok. Og som eleverne i 1. S drikker, kan vores lever snart ikke klare mere. Jeg glædes over at kunne gå fremtiden i møde med 1. S. Jeg kan ikke vente med at tilbringe resten af min tid på Næstved Gymnasium med jer. Gud bevarer 1. S.